Jeg skal lige købe Jeg hedder Patrick. Jeg køber. Ja. Hvordan kan du få den for mig, udover bare du sidder og nørder den her server hver dag? Grappling hook. Help me. Har du fået den, Patrick? Har du? Ja. Mangler du ikke 1 krone? Jo, men jeg fandt en kiste. Du skal gå så langt for at hente en kiste, mens du bare skyder de der små penge. Nej! Ej, okay. Nu er jeg gået i Amok og finde en kiste. Jeg finder alle kister. Er du klar? Nej. Wow, jeg er dårlig. Ej, fuck, du er dårlig til at bruge det. Nej! Patrick, ja. Nej. 340. Og jeg er nu næsten død af sult. Vil jeg klare den? Jeg har bare brug for den der lille kasteting, som du fik. Er den god, Patrick? Nej. Den er. Det var dig, der ikke kan finde ud af det. Du skal jo bare få den ned med den. Spørgsmål der money. Jeg har den næsten, Patrick. Nej, kan se den her. Men jeg er 52, Patrick. 52. Hvordan fanden skal man så komme derind, Patrick? Hold her. Grappling hook. What the fuck? Der var ingen kister. Hvor var Det er ikke sådan en flat kiste. Jeg har en fucking dag. Hvordan kan det være? Nej. En sten. Nej. Det Nej, ikke igen, Patrick. Jeg står fast inde i en sten. Ej. Jo. Det der står, at jeg står fast i en væg. Jeg vil ikke dø. Hvad? Er det bedste rum? Nu, ja. Money. Patrick, jeg er 27. Hvad var det, du sagde, der var heroppe? Hvor? Oppe i luften. Som set. Ude i luften, det ved jeg sgu ikke. Jeg siger, der var i luften. Fuck, men jeg er næsten rød, Patrick. Men jeg skal bare hurtigt løbe, jeg er 2,5 mad. Hvad er det der hele tiden? Puper. Jeg synes, hvad er det der hele tiden siger? Fedt. Nå. Snap.
Snak. Bare se, hvor mange gange jeg gør det. Prøv lige at tænke på, hvor mange gange Patrick han er død. Det var det. Adios. Starten har Patrick også en lille væg. Ej, det er Patrickerne. Fra os, den starten. Har du kørt den? Jeg skulle have haft den før dig, du kan jo finde ud af at bruge den. Jeg var meget bedre end dig til at bruge den, Patrick. Har du ej? Jo, jeg er Patrick. Du er god til at drikke dig selv med den, Patrick. Ja, og derfor er jeg også god med. Men god i alt. Og jeg er god. Gider ikke mere. Du kan også bare tage den ud der. Og det er sgu også dreje mig. Nej! Er det ikke også lige noget der? Baba.